Du er blevet opstillet til folketingsvalget for de konservative. Ja, det er rigtigt. Det blev jeg faktisk her sidste år, og det er jeg egentlig rigtig glad ved. Da jeg mener, at der er en masse landspolitik, der skal tages fat i. Og hvad er altså dine specielle holdninger til landspolitik eller interesser i? Jamen altså, jeg interesserer mig meget for socialpolitik, ældre og handicappolitik specielt. Der mener jeg, der skal gøres rigtig meget. Så erhvervspolitik, uddannelse. Vi skal have de unge aktiveret. Der er rigtig mange unge, som egentlig ikke kommer i uddannelse og bliver og tabes af samfundet. Dem skal vi simpelthen have samlet op på. Så er der jo forsvarspolitik, som jeg nu ikke interesserer mig så meget for. Og så er der miljø, som jeg mener er vigtigt, fordi vi skal aflevere et ordentligt miljø til vores børn og efterkommere. Og der er virkelig noget at gøre. Så der er mange punkter, som jeg synes er interessant, som jeg fokuserer på. Jamen altså, det som er vigtigt i forhold til ældrepolitikken, det er jo, at vi skal sørge for, at der er ordentlige vilkår, så de har et ordentligt liv og ansvarligt liv, og med en omsorg og en tryghed, både for dem, som er ældre, og også for deres pårørende, ikke mindst. Det er demente, det er alle former. Og jeg tænker også her på handicappet, som er en pressegruppe, på grund af, at der selvfølgelig hele tiden skal tænke skarpt økonomisk. Der er rigtig mange udfordringer ved at have handicappede børn, som ofte falder ud af systemet, og som skal samles op på en rigtig måde, som de er gode, så det giver god mening. Så der er rigtig meget, vi skal have fat i der. Men det er en af de opgaver, jeg vil tage på mig. Er der så områder, hvor vi skal bruge færre penge, fordi hvis der skal bruges flere nogle steder, så skal der jo spares nogle andre steder, ikke sandt? Jo, selvfølgelig. Vi skal jo tænke økonomisk fornuftigt, men vi er nødt til at kigge på, hvordan vi skaffer flere penge til det her samfund. Og det gør vi ved at tænke smartere inden for de budgetter, vi faktisk har. Vi skal også se, om vi ikke får finansieret en lavere beskatning, så folk de får mulighed for at blive gladere ved at gå på arbejde. Og dem, der gør en stor indsats, skal belønnes ved at få en bedre beskatning. Og dem, der ikke vil lave noget eller gider deltage i samfundet på nogen vis, jamen, de skal jo så heller ikke belønnes. Det må være rimeligt og ret. At blive opstillet i Horsenskredsen, giver det udsigt til en plads i Folketinget? Jamen det vil jeg jo lade vælgerne om at bedømme, hvordan det kommer til at gå. Men jeg er nu overbevist om, at jeg har en rimelig chance, og baggrunden for det er, at jeg har været opstillet blandt andet til regionsrådsvalget, hvor jeg fik 535 personlige stemmer, og det vil sige, at der er åbenbart nogen, der synes, jeg siger noget, og de kan bruge til noget, og det vil jeg selvfølgelig bære videre i forhold til folketingsvalget. Du er opstillet i samme storkreds som Nasser Kader. Ja, men vi er nok to meget forskellige politikere og meget forskellige baggrund. Han er jo meget inden for indvandrerpolitik og sådan noget, som han går rigtig meget op i, og han er ekstremt kompetent på. Jeg har nogle andre indgang til tingene og en anden baggrund, og også erhvervsmæssig baggrund, så jeg tænker nok på en anden måde, agerer på en anden måde. Og så ved jeg også godt, at jeg aldersmæssigt ligger et andet spænd. Jeg ligger der aldersmæssigt i forhold til folketingsgruppen, måske den ældre ende, i forhold til dem i hvert fald, men der mener jeg, at jeg kan tilføre en masse erfaring, som jeg har fået igennem mit liv til dato. De konservative har ikke ligefrem haft strålende meningsmålinger gennem årene. Nej, de har været nede og snifte til spærregrænsen, og vi har faktisk haft nogle udfordringer med det. Men jeg kender også årsagen. Jeg mener egentlig, at vi gik for meget væk fra kernepolitikken, den kernekonservative politik. Og på de sidste landsrådsmøde, der stod jeg op på talerstolen foran alle de mange og forklarede dem, hvad jeg tænkte i forhold til det. Jeg sagde, at vi skal tilbage til det konservative dyder, fordi det er det, der holder. Vi skal fortæl lige, hvad er det for nogle dyder? Jamen det er jo, at dem, der har behov for hjælp, skal have hjælp. Dem, som vil tjene nogle penge, de skal have mulighed for at tjene nogle penge. Vi skal have en ordentlig grøn politik, som er ansvarlig, sådan at vi får et bedre miljø, og der er rigtig mange elementer, som jeg synes konservativ politik står for, og grundpillerne, som jeg godt kan stå inden for, og det er også derfor, jeg står for det konservative Folkeparti. Hvis du nu skal vælge, så skal du tage stemmer fra nogle andre partier. Er det Venstre og Liberal Alliance, der skal bløde med stemmer til dig?
Ja, det kan da godt ske. Det er i hvert fald et par emner, hvor man kan sige, det kunne da være en mulighed. Dansk Folkeparti har da også vist meget stor interesse for hvad jeg laver og siger. Hvad ved jeg? Det må vi jo se, og lade vælgerne vælge, hvor de kommer fra. Det ved jeg ikke rigtigt, men jeg har jo min indstilling og min holdning, og som jeg står fast ved, det er det, jeg arbejder ud fra, så må jeg se, hvad vælgerne, hvor de kommer fra.